Der skal gås runderinger 1 gang i timen. Det er vigtigt at sikre, at alle flugtveje er fri passage. Alle flugtveje fører ud i det fri. Ved flugtveje forefindes også brand- og evakueringsinstrukser. Dette er en ABA-central. Ved sirenevarsel er brandvæsenet allerede tilkaldt. Det er vigtigt, at der er en, der forbliver nede i informationen. Den anden søger straks til ABA-centralen, aflæser gruppenummer. Her har vi ugeplanerne. Ude i siden her indikeres gruppenummerne. Grupperne indikerer og viser områder og sektioner af bygningerne. Vi siger, at vi finder gruppe 10. Den har vi her. Det viser afsnittet bygningen hernede. Så går vi om på bagsiden. Her kan du finde detektornummer. Når du har fundet detektornummeret og rummet, så søger du derhen og finder ud af, om det er en reel alarm eller en falsk alarm. Ved falsk alarm eller blind alarm skal du ringe til 70 110 150, oplyse hvad der er sket og fortælle dem anlægsnummeret. Ved en reel alarm, altså brand, ringer du 112. Sirenevarsel vil lampen her blinke og brænde. Det her, det er informationen. Her søger den anden person til. Der vil være mange, der søger her til ved sirenevarsel, og det er derfor vigtigt, at der er en, der står her og guider personerne over mod parkeringspladsen, som der er evakueringspladsen. Som den sidste går personen her med dem derover. Når man går skolevagt, så er det vigtigt, at man har kendskab til det brandslukningsmateriale, der findes på stedet. Det er markeret med skilte. Og her har vi en slangevindel, der åbnes, og indenfor finder du en brugsvejledning. Åbn ventilen i pilens retning. Ret slangen mod ilden. Åbn strålerøret og angrib ilden nedefra. Her har vi et andet brandslukningsudstyr. Det er igen markeret med et skilt. Det er en kulsyreslukker. Den trækkes op, rykkes ud, trækker splitten ud, retter mod ilden.